smager dejligt. Det smager dejligt, og det er lækkert. Marcipan og Ja. let og dejligt. Og så er der lidt frugt i, tror jeg. Ja, frugt. Skønt, Ja. ikke for sødt. Og det er godt. Og chokoladen er fast og god, så ja. Det har en dejlig eftersmag. Rigtig rart. Det er både den der fylde fra chokolade, og så er der også sådan en friskhed over det. Og så kan jeg godt lide den der forskellige konsistens, der er i overfladen af hårde chokolade, altså det bløde indre. Den er god. Den er rigtig god. Den smager af marcipan og frugt, uden at være for sød. Smager godt. Du kan godt have et kilo. Den smager fantastisk. Ja. Hvad med konsistensen? Den er god. Sådan lidt frisk-agtig. Ikke for tungt. Det er rigtig god. Og ingen problem. De er ikke stærke. De er rigtig nogen slags. Vi spiser den, så det man siger, nej, ikke. Men det her kan man tage den med det samme. Smager bare et mere. Hvad smager det? Et mere. Det smager sådan dejligt blødt, det der marcipan indeni, og så er der så den der, hvad er det for en anden smag? Er det sådan jordbær, ja. Og det er alligevel ikke så gennemtrængende, at man sådan synes, at det smager kunstigt på nogen måde. Jeg synes, det smager rigtig godt. Hvad hvis jeg siger, der også er peber i? Er der peber i? Er der peber i? Okay, det kan man ikke lige smage. Det kan være, det er det, der går det gode. Nej, det kan jeg ikke. Nej. Okay. Fordi jeg kan ikke lide peber. Hvis du skal give det en karakter fra 1 til 10. 1-10, så er det 8. 9,5. 9,5. Ja, men det skal være deroppe af, ja. 10. 10. Jeg vil give den 9. 9. Så vil jeg gøre 9, tror jeg. 7. 8. Jeg er mere large. Ja. Det vil være, at jeg får et stykke til. Ja.